Kære deltagere i optoget, vi beder jer venligst at være opmærksom på noget husarbejde. Hold øje med biler, afsyn og lad vores adfærd afspejle en handleretning af industrielle stænser. For Gud belønninger accepterer så Og værdighed og vise vores udgivelse. Må Allah belønne hver eneste kæmpebelønning, og må han acceptere jeres oprigtige sorg til ære for vores. I Guds navn, den mest gode, den mest barmhjertige. Vi starter optoget nu. Kære deltagere i optoget, vi starter optoget nu. Mændene må bare gerne gå væk til først. Hvor meget tak. I Guds navn, den mest gode, den mest barmhjertige. Må fred og velsignelse være os alle. Vi er samlet her i dag, ligesom millioner af mennesker verden over. I hører år og år. Vi mindes situationen på muslimer og ikke-muslimer. En personlighed, som symbolet i nord, retfærdighed og offring. Vi kan gå på hele vejen, både den modsatte og den her vej, så I må meget gerne prøve ud. Vi har hele vejen som optoget. Så I må meget gerne både holde på højre og venstre side af optoget. Nej, jeg skal blive her. Jeg skal blive her. I Guds og velsignelse være over os alle. Vi er samlet her i dag, ligesom millioner af mennesker. Vi mindes en personlighed, som gennem århundreder har inspireret både muslimer og ikke-muslimer. En personlighed, som stadig huskes mere end 1300 år efter sin død. En personlighed, som blev symbolet på mod, retfærdighed og offring. Vi taler om Imam Hussein, befrielsen af Muhammeds barnebarn, hvad der mere.